Det må så være videodagbog, videovlog nummer 1. Og jeg synes faktisk, det er lidt mærkeligt, men altså jeg giver det gerne et forsøg, fordi hvis jeg kan få det bedre ved at sidde og snakke til min telefon, så gør jeg det. Hvorfor jeg er glad i dag? Fordi jeg kom i tanke om, at jeg skal til Sverige næste måned og se Lina og Edgar. Holde Edgars 21-års fødselsdag. Og jeg er glad i dag, fordi Rebecca har fødselsdag. Tillykke med fødselsdagen, Rebecca. Din gamle tøs. Og jeg er glad i dag, fordi at jeg skal til Swedish House Mafia næste måned. Min pengepunkt. Og mit mål i dag, det er at udrydde træsko. Fordi dem bryder jeg mig faktisk ikke om. Jeg har haft nogle rigtig dårlige minder på efterskolen, hvor man skulle gå rundt i træsko nede i det der lortekøkken. Og han fik simpelthen så ondt i sine små tør. Så det gider jeg ikke. De skal væk. Men det skal jeg ikke. Så jeg tror bare, jeg sætter mig ned og spiller noget Guild Wars i stedet for. Det er næsten det samme alligevel. Smadrer nogle mærkelige dimser. Så har jeg snakket til min telefon i dag. Så det synes jeg er lidt spøjst. Men okay. Hvis jeg får det bedre af det, så er det vel fint. Og god efterårsferie til alle sammen. Og et eller andet. Men okay. Hej.